Kone igen, det flade indlæg, og så han får muligheden, og så er han altså ude igen den her gang. Nej. Der sætter han. Og skyder først i gang. Det er den, og han scorer. Der er Ronny Schwartz, og den går stensik. Og scoring det. Ja, god chance. Ja, Svend Krone. Ja! Her kommer Schwartz. 3-0. Sådan. Ronny Schwartz banker den. Tilbage mod Ronny Schwartz! Ronny Schwartz igen. Her er det tæt på Danny Vang. Han fejler. Ronny Schwartz! Ronny Schwartz! Flinta og så bagerst. Ronny Schwartz. Overbefolkningen lige foran. Sønderjysk i målet. Jeg snupper det hurtigt ud til Svend Krone. Der er han igen, Massimil Madsen. Der ligger Schwartz, og bolden er nettet. Dobbelt målscoring. Ja, den omgang er det stedet for. Han er væk nu. Krone. Og der ligger Schwartz! Patrick Hero! Løfterig situation. Ronny Schwartz! Kigger op, der ligger Ronny Schwartz. Og der kommer reduceringen i 6. sæsonscoring af laffeministeren Ronny Schwartz. Over mod Krone. Lægger den til rette for Ronny Schwartz. Det super overblik af Svend Krone. Det er mega stærkt. Og her er der i hvert fald reducering, og det er Ronny Schwartz naturligvis, der skal bringe noget spænding ind i den her kamp. Den. Og hjemmeholdets første gule kort, så følger vi i stedet for en mulig chance. Det er Silkeborg her. Og Ronny Schwartz udligning til 2-2. Og det var også to scoringer her, hvor vi lige ser Silkeborg. Og det er 4-3 til Silkeborg selvfølgelig. Ja, det er manden i billedet her, Ronny Schwartz. Og ikke kun for Silkeborg, men faktisk i hele Superligaen. Sublimt taget med i det. Fantastisk. Ronny Schwartz hammer den ind i hjørnet. Selvfølgelig gør han det til 3-3. Udligning for Silkeborg. Og han er godt sparket ud fra Hebo med et fint forsøg. Opfølging Ronny Schwartz! Silkeborg slår igen på en målmandsbrøller af Matej Delac. Plaffeministeren er tilbage. Udmærket taget med, Ockels, der får en friløber på den berøring. Ockels forbi, og det ligner, at den bliver 1-0 til Silkeborg her. Ronny Schwartz løber og peger på Ockels, men det er Ronny Schwartz, som sendte den i nettet.